Nu er det blevet tid til nogle musiknyheder, og jeg vil gerne starte med at snakke en lille smule om Kelly Clarkson. Boom! Der var du. Fordi der er lækket på nettet nu, at den dejlige, nu skal jeg måske lige introducere hende, hvis I ikke kender hende, Kelly Clarkson. Hun vandt den første sæson af American Idol. Mm. Og hun har haft dejligt med succes lige siden. Men nu er det så kommet ud, at Kelly Clarkson, hun har tænkt sig at lave et julealbum. Ja. Jeg ved ikke, hvordan I har det med julealbums, men jeg har det personligt sådan her, at jeg synes, man skal holde sig langt væk fra julealbums. Det er ikke, fordi jeg ikke er nede med julealbums. Altså, du ved, de gode gamle klassikere, Rockin' Around. Det skal man bare, det hører an til jul. Selvfølgelig, det er en tradition, det skal man. Jeg synes bare ikke, man skal begynde at lave numrene om, altså gøre dem lidt nyere. Det synes jeg bare er farligt. Nu har i hvert fald annonceret, at hun er i gang med at lave en ny juleplade, og det synes jeg bare er sådan lidt... Det bryder mig egentlig ikke om, fordi jeg har det personligt sådan, at når folk... Altså, etablerede artister begynder at lave juleplader, så er det kun fordi, de gerne vil score lidt flere, ved, lidt flere cash, ikke? Fordi vi ved altså godt, når det kommer til juletiden, så bliver der shoppet for fuld skrue. Og hvilken bedre, er der en bedre julegave end en jule-CD? Altså, jeg synes bare, jeg kan dufte, at den gode Kelly Clarkson her, hun vil gerne tjene nogle ekstra penge. Jeg kan lige godt sige det med det samme. Jeg kommer ikke til at købe dit julealbum, og jeg kommer ikke til at lytte til det. Jeg kommer til at høre de gode gamle klassikere.